Det var for anden gang i Donald Trumps karriere som præsident for USA, at han trådte ind i en fyldt kongres og skulle levere det, man i folkemunde jo altså kalder State of the Union, talen til nationen. Det skete altså som sagt i en fyldt kongres, og det tog lidt tid, halvanden time knap nok, for præsidenten at få leveret rigtig, rigtig mange budskaber og rigtig, rigtig mange meddelelser, og selvfølgelig også præsentere rigtig mange gæster, som var med i hans loge op i kongressen. Vi skal tale om den her State of the Union, fordi den er utrolig vigtig for amerikansk politik, så det er det, vi tager os af i denne udgave af Morgen i Amerika. Velkommen til dig, Anders Agner. Tak. Nu skal du jo smage lidt på den her tale og se, om du kan dykke lidt ned i den og give os lidt indsigt i nogle af de ting, som der blev talt om undervejs. Ja. Sådan helt overordnet, hvordan synes du Donald Trumps andet State of the Union forløb? Det er jo en noget anden øvelse for ham, en noget anderledes øvelse for ham, end den første, han holdt al den stund, at til højre for ham bagved sad ikke længere Paul Ryan, men Nancy Pelosi, som det tydeligste symbol på, at det nu er en splittet kongres, som han både skulle tale til og også skal til at arbejde sammen med. Det er klart, det er en helt ny type øvelse for Trump at skulle navigere i et noget mere fjendtligt politisk farvand, end han har været vant til hidtil, hvor at hans parti har styret begge kammerne. Ja. Det er klart, det skulle han på en eller anden facon se, om han kunne balancere. Jeg synes ikke nødvendigvis, jeg sådan hørte ret mange nye strofer i den sang. Altså tværtimod, så var det lidt greatest hits, så at sige. Altså, jeg fik der i hvert fald et flashback tilbage til, da vi begge to var i Cleveland i sommeren 2016, i forhold til måden, han talte om blandt andet illegal indvandring, og i forhold til spørgsmålet om muren. Altså, det var fuldstændig det samme, som vi hørte tilbage i kampagneregiet. Så jeg vil sige, en Donald Trump, som kom til Capitol Hill med et ønske om at bygge sig selv op, det har været en svær, svær start på 2019 for ham. Det lykkedes et stykke af vejen i hvert fald for talt til basen, men han forsøgte sig indledningsvis med at få det til at lyde som om, at han var den store samlende kraft, altså at nu måtte Amerika finde sammen, nu måtte partierne finde sammen, og det her var en tale til hele Amerika. Det kan godt være, det var det, han prøvede at sælge, men det var ikke det, der altså, var tilfældet. Det her var en tale til basen mere end noget som helst andet. Og det er altså noget af det, vi skal kigge på i den her udgave af Morgen i Amerika. Vi har nogle af klippene fra talen her undervejs, og så skal vi altså kommentere dem og analysere dem her i vores studie. Som altid er du meget velkommen til at sende os kommentarer eller ris eller ros inde på vores mails inde på kongressen.com. Anders Agner, nu var det jo en lidt langstrukken affære. Der var også mange, skal man sige, virkelig, virkelig mange klapsalver, altså afbrydelser, hvor det også lykkedes at få begge kammer op at stå. Ja. Nogle gange måske ikke helt frivilligt, eller helt tilsigtet. Eller på grund af Trump. Eller på grund af Trump. Men uanset hvad, så var der jo, siger du det her med, at han forsøgte i hvert fald at slå en tone an, der var samlende. Men alligevel ikke ret langt ind i talen, så kommer så det, som alle regnede med ville komme, som du også har sagt inden, det bliver helt sikkert et kardinalpunkt, nemlig muren. Yes. Men skal vi ikke lige tage et klip og så høre, hvad var noget af det, han sagde, og så bagefter lige prøve at kigge på, hvad kunne der egentlig ligge af sprækker i muren, hvis man siger det sådan. Now, Republicans and Democrats must join forces again to confront an urgent national crisis. Congress has 10 days left to pass a bill that will fund our government, protect our homeland, and secure our very dangerous southern border. Now is the time for Congress to show the world that America is committed to ending illegal immigration and putting the ruthless coyotes, cartels, drug dealers, and human traffickers out of business. Altså, der var jo ikke helt længere den her, vi skal bygge en stor betonmur, der skal lukke hele grænsen af, men så begyndte vi at snakke om måske eller hele grænsen, og nej, måske nogle steder, og smart mur, og stål, og den slags. Hvad hørte du, Anders, omkring det her mur? Er der kompromis i sigte? Nej. Ikke rigtigt. Altså,
Det kan godt være, at han på de altså, eksempler, du lige ridser op, synes han selv kommer demokraterne lidt i møde, men det gør han ikke. Altså reelt set, så flytter det her ikke noget. Altså der er ikke noget, der taler for, at vi lige inden for de næste par dage pludselig ser parterne omfavne hinanden og sige, så lad os gøre et eller andet, så lad os da endelig bygge noget mur, om den så er gennemsigtig eller er stål, eller hvad det egentlig er, der er tale om. Det, der er udfordringen, det er, at så snart han bruger ordet wall, så snart det er lige præcis ordet, der falder, jamen så kan du også næsten se, bare på Nancy Pelosi's kropsbog, så kortslutter det. Og det er det samme, der skete i de 35 dage shutdownet hen over jul og nytår meget. Hver eneste gang, han snakkede om en mur, så punkterede ideen om, at de kunne samarbejde, for det vil demokraterne ikke. Nej. Og de holder meget stedet fast på deres, ligesom han stedet holder fast på sit. Og det er også derfor, der er ikke mere end, ja nu er der 9 dage, til at de midlertidige budgetter, som man så har kørende lige nu, at de udløber. Det vil sige, vi er 9 dage fra et nyt potentielt shutdown, hvor han så har snakket om muligheden for at indføre det her, man kan kalde en slags undtagelsestilstand, som så gør, han kan gå udenom kongressen og bygge muren selv. Mm. Han fortalte jo også i talen, at han har sendt yderligere 3.750 soldater til grænsen, de er i gang med at opføre pigtrådshegn dernede nu, og han snakker om det her med, hvor alvorlig en krise det er, og hvor vigtigt det er, at det bliver håndteret lige med det samme. Mm. Og grunden til, som jeg sagde før, at jeg fik det her flashback lidt til blandt andet, da vi to dækkede det republikanske konvent i Cleveland i 2016, det var lige præcis det her med, der havde han også pårørende blandt gæsterne til folk, der havde mistet livet på grund af forbrydelser begået af illegale indvandrere. Det havde han også ved talen i nat. Ja. Og det var et greb, han allerede gjorde brug af som kandidat, og det kører videre nu. Og det er også bare noget, som får demokraterne til at se rødt. Mm. De synes, det er forkert. De synes, det er noget pjat, og de køber den ikke. Og det vil sige, nogle af de ting, som han har forsøgt før, uden held, var det samme, han gjorde igen i nat. Og det er derfor, jeg har svært ved at se, at de kom nærmere hinanden efter talen i nat. Man kan så sige, at han er pisket til, som vi også har talt om i tidligere programmer, at levere varen snart på den her mur. Og det er derfor, han siger, jeg skal nok få det gjort på den ene eller på den anden måde. Ja. Jeg vil sige, jeg kan snart efterhånden kun se undtagelsestilstandsmodellen for mig, hvis der skal bygges bare noget, der ligner en mur, mens Trumps første periode den kører. Så må vi se, om det så bliver tilfældet. Det bliver vi ret meget klogere på i løbet af ganske få uger, men det er den vej, det går, fordi et kompromis på tværs af partiskel er ikke inden for rækkevidde, heller ikke efter talen i nat. Så var der på et tidspunkt senere hen i talen, hvor han så får hele den republikanske del af salen op at stå. Og det var, da han kommer ind på abort. Mm-hmm. Lad os lige tage det klip, hvor at Trump nævner abort. Lawmakers in New York cheered with delight upon the passage of legislation that would allow a baby to be ripped from the mother's womb moments from birth. These are living, feeling, beautiful babies who will never get the chance to share their love and their dreams with the world. And then we had the case of the governor of Virginia, where he stated he would execute a baby after birth. To defend the dignity of every person, I am asking Congress to pass legislation to prohibit the late term abortion of children who can feel pain in the mother's womb. Altså, ud fra de her billeder, så er man jo i hvert fald ikke i tvivl om, hvor partiskel det går ned i kongressen. Nej, men jeg vil se på de to, der står bagved ham. Der er så ganske få demokrater, der rejser sig op her og klapper, sandsynligvis fra sydlige stater. Mens hele den del af republikanske del af hvad hedder det, kongressen står op og klapper her. Det er et meget, meget vigtigt emne, det her. Er det et emne, hvor han kan score en jeg vil kalde en sikker sejr, men en god, solid sejr til basen? Ja, det er vel det, man kan kalde at plukke en lavt hængende frugt. Men det er tilbage til den indledende pointe, lige præcis der med, at det her er ikke en tale til hele Amerika, det er en tale til basen. Mm. Og der havde godt været rygter om, inden han holdt sin tale, at han ville komme ind
på spørgsmålet omkring kvinders ret til abort, og især adressere den del med, hvor langt inde i en graviditet man egentlig kan være nået, før man stadigvæk kan påberåbe sig retten til abort. Mm. Og man skal holde godt øje med, med manden, der sidder til venstre bag ved Trump, nemlig vicepræsidenten Mike Pence i den her sammenhæng, fordi det her er lidt... Det er lidt en påtaget dagsorden for Trump. Det her er egentlig ikke noget, han går specielt meget op i. Han har også tidligere i sin karriere egentlig erklæret sig selv for at være en relativt stor tilhænger af retten til abort. Og lige pludselig så blev han politiker, og så fandt han ud af, at det her det tog kejler inde i blandt andet Midtvesten. Og den mand, han har som vicepræsident Mike Pence, er nok en af de heftigste modstandere i forhold til kvinders ret til abort. Hvis du ser på Pence's track record som guvernør i Indiana, så er det en tirade af snubletråde i forhold til, at kvinder rent faktisk har mulighed for at få abort. Det er sådan noget med, at det skærer i finansieringerne til de her abortklinikker. Det er sådan noget med at indføre love, som gør, at du skal igennem psykologsamtaler, så frem du ønsker at få en abort. Det er et spørgsmål om for eksempel, at du ikke kan få lov til at få abort med det samme, men at du skal igennem en lang proces, du skal tilbage, og du skal bevise, at du rent faktisk er sikker, og du er ved dine fulde fem osv. Der er flere stater, undskyld. Ja. Ligesom Indiana og Missouri, ja, præcis. Nok, hvor der kun er nærmest én abortklinik tilbage i kæmpe stater. I kæmpe stat, ja. Jamen, så man kan sige, når Trump tager fat i det her, i talen i nat, så er det fordi, han har brug for at lige score nogle point hos basen. For det er jo ikke nogen hemmelighed, apropos emnet, vi talte om før, nemlig immigration, at basen er lidt skuffet, for at sige det mildt, over at der ikke rigtig sket noget med den her mur endnu. Mm. Så han har brug for også at sende nogle signaler om, jeg er stadigvæk jeres mand, jeg er stadigvæk jeres præsident, det er stadig den dagsorden, som jeg gik til valg på, som jeg kæmper for, og nu skal I bare se, nu skal jeg nok gøre noget ved at være abort. Mm. Og man kan jo se på Mike Pence, han synes, det er rigtig fint. Det er nærmest et af højdepunkterne i hele talen for Pence. Han ligner en mand, der synes, det her det er faktisk meget fint. Mm. Det er ikke tilfældigt, kan man så sige, at kameraerne i klippet, vi lige så, også lige kører en tur ned forbi højesteretsdommerne, blandt andet Brett Kavanaugh, den seneste indsatte højesteretsdommer. Mm. Netop fordi... Og Leo Gorsuch, som sad lige præcis, ikke? Det er de to, som Trump har udnævnt, og det er to dommer, som for alvor nu vil komme i fokus kvæg, at kvinders ret til abort er på vej til at blive testet i højesteret. Og balancen er jo tippet med udnævnelsen af først Gorsuch og senest med Kavanaugh. Der er der i hvert fald en mulighed for, at det kan tippe. Om det gør det, det får vi jo så også se, men det er derfor, de er så meget fokus, og det bliver noget, vi kommer til at snakke rigtig meget om den kommende tid. Og vi to tog jo lidt hul på den, da vi var i New York i august, vi talte med Carol Sancher, som man også kan se i et af vores tidligere programmer, som jo er en af dem, der virkelig beskæftiger sig allermest med hele abort-historikken og problematikken i USA. Ja. Og hun sagde også helt, det var før Kavanaugh var udnævnt, at det her vil blive udfordret i en eller anden form, om de kan omstøde Roe v. Wade, som den hedder, der giver kvinderet til abort, eller ej. Det var uvist, men hun vidste, og hun var helt sikker på, at den nye højesteret ville udfordre det her, helt sikkert. Det tror jeg også, roligt vi kan regne med, kommer til at ske nu, og Trumps meldinger i nat er i hvert fald klart det varsel om, at det er den vej, vinden blæser. Mm. Hvor kraftigt blæst der så at tale om det ender med at vælte Roe v. Wade, det får vi jo se, men at det her er en dagsorden, som han både ved tager kejler i baglandet, og som Mike Pence også er en meget, meget stærk fortaler for, det gør, at det her er noget, vi kommer til at se fylde rigtig meget i den kommende tid. Det får beløbet til at gå højt. Altså, der er tre emner i USA, der kan rydde bordet. Våben, abort og race. Og det er så egentlig også der, hvor nuancerne oftest forsvinder hurtigst i en debatsammenhæng. Og man kan bare se det allerede nu, altså hvis du tjekker de sociale medier her i kølvandet på talende hold, så er det noget af det, der fylder rigtig, rigtig meget. Det er lige præcis det her omkring abort og de nuancer, som man måske også kritiserer Trump med god grund for at mangle i forhold til måden, han fremstillede det her i nat.
Og så noget, der helt sikkert også kommer til at fylde rigtig, rigtig meget, det er det, som også blev nævnt i talen, nemlig den fortsatte kurs omkring Nordkorea fra USA's side. Trump brugte State of the Union til at fortælle, at han skal mødes igen med Kim Jong-un. Det sker i Vietnam den 27. og 28. februar. Lad os lige høre, hvordan han udlagde teksten Trump omkring det her med Nordkorea. If I had not been elected president of the United States, we would right now, in my opinion, be in a major war with North Korea. Much work remains to be done, but my relationship with Kim Jong-un is a good one. Chairman Kim and I will meet again on February 27th and 28th in Vietnam. Ja, så altså et nyt møde, denne gang over to dage, og ikke et lynmøde, som det var i Singapore i sommer. Hvad betyder det her? Fordi du starter med at sige, at det her er en tale til basen. Er det her omkring Nordkorea også noget, der ryger lige i basen, eller hvordan skal man forstå Trumps gevinst ved at tage sig af Nordkorea på den måde? Altså, det er i høj grad også signalet til basen om, at jeg er en stærk mand, og jeg kan styre selv skrupelløse diktatorer, som Kim Jong-un, kan jeg uden problemer få til at markere ret. Og havde det ikke været for mit lederskab, så havde vi været i gang med en eller anden meget omfattende krig med Nordkorea. Mm. Jeg vil sige, at hvis man så også lige så nærbillederne undervejs, mens han kom med de her pointer på nogle af demokraterne, også på nogle af republikanerne, der sidder rundt omkring i salen, ikke just fordi det her det er en analyse, de deler. Ej, han siger det her med, havde det ikke, hvis jeg ikke var blevet valgt som præsident, ja. Så det starter han jo med at sige det klip her, så havde USA været i en stor krig med Nordkorea. Det er vist ikke helt sådan, virkeligheden ser ud for det første, og det er i hvert fald helt sikkert ikke en analyse, som demokraterne deler med ham, og man kan sige, i øvrigt mange udenrigspolitiske strateger deler den i øvrigt heller ikke, det er sådan en anden sag. Men basen, baglandet, synes jo egentlig, at det er meget stærkt, at han gør noget. Mm. De har købt ind på præmissen om, at det her er noget, han håndterer, at det her er noget, han sørger for, ikke er kørt helt af sporet, og at han på den façon igen bruger udenrigspolitik til at sende et indrigspolitisk signal, er meget tydeligt. Jeg vil så sige, det der er det lidt spændende, det er, at nu skal de mødes igen, og der er ikke umiddelbart nogen ting, der har ændret sig siden det sidste møde, de havde i Singapore. Altså, der er stadigvæk ikke rigtig noget, der tyder på, at Nordkorea er i gang med den her atomare nedrustning som planlagt. Der er ikke rigtig noget, der sådan ser ud til. Tværtimod er der jo efterretningskilder, som siger, at de fortsætter sådan set bare. De har bare ikke lavet nogen prøveafføring af missilerne siden. Nej, og det er også lidt... hvis man virkelig skal gå hårdt imod Trump omkring hele det her spørgsmål om Nordkorea, når han så stiller sig op og siger, jamen nu har vi det her møde, og jeg har et rigtig godt forhold til Kim Jong-un og så videre, og jeg kan godt få styr på ham og så videre, så er der ganske mange erfarne udenrigspolitikere, og også folk, der har siddet helt tæt på den her type af forhandlinger, som siger, jamen det er helt misforstået. Fejlen består i første omgang i overhovedet mødes med manden. Mm. Fordi det er Kim Jong-un, der får mest ud af det her. Trump får ikke en pind ud af det her. Sådan ser Trump selvfølgelig ikke på det. Men der er noget kommunikation i det her hjem til basen, som han bruger aktivt. Og det er egentlig en af de primære grunde til, at han gør det. Mm. Fordi man kan sige, indtil nu har han ikke fået ret meget andet ud af det, end en symbolik, han kan sælge til sin base mere end reelle resultater. Han vil selvfølgelig selv hæve det. Han har fået reelle resultater ud af det. Han synes jo alene det, at de mødes af en sejr. Der bliver man så bare nødt til at gå imod ham. Det er det altså ikke. Det er ikke nogen sejr. En hver amerikansk præsident kunne have fået et møde med Kim Jong-un, hvis det var det, personen ville. Nærmest helt siden Kim Jong-un overtog efter sin fars død, kunne man have fået det her møde, hvis man ønskede det. Men det ønsker man ikke, fordi det for det første legitimerer Kim Jong-un, og for det andet, at man egentlig ikke har nogen interesse i at tage møde, så længe der overhovedet ikke er nogen som helst tegn på, at tingene bevæger sig i en mere progressiv retning, og det er der heller ikke noget, der tyder på. Okay. Så i virkeligheden, så kan man sige, det han tæller som en sejr, er ikke en sejr, men
Hans base har købt præmissen lidt, og det er det eneste, han i virkeligheden kærer sig om. Altså en lille detalje, som måske er i et land, som er meget bredt af militær, at han så får efterladenskaberne af de døde soldater, som vi har ligget på forskellige kirkegårde rundt omkring, de kommer tilbage. Det er jo også, altså bare lige for at tale ind i amerikanske folkesjæl om, at man will leave no one behind. Mm-hmm. At det er meget vigtigt at få for ligesom lukket nogle kapitler og bliver ved det med krig, altså også at man får lukket nogle krige og på den måde ligesom får lukket nogle kapitler. Så det er vel måske sådan en lille symbolsk ting i det, i en folkesjæl, der netop... Det er klart, det passer godt ind i hans narrativ om også at være en mand, der gør noget for soldater, for veteraner og så videre, men den store omkalfatring af Kim Jong-uns politiske linje, den har han altså ikke rigtig haft held med at gennemtrumfe indtil videre. Nej. Anders, vi skal lige nå her også til sidst at kigge på noget. Der var jo rigtig, rigtig mange klapsalver. Ja. Der var rigtig mange gange, hvor publikum kom op og stod op i begge dele af kammeret. Der blev også sunget fødselsdagssang til en 81-årig holocaust-overlever. Ikke bare det, men også en mand, der overlever skyderierne i Pittsburgh i efteråret sammen med anden dag. Så det var en meget blandet bolsje omgang til den her State of the Union. Men der blev talt om kvinder. Ja. Trump hævlede, eller kom jo med den her ros til deres økonomi, at det gik jo fantastisk godt, og 58% af de nye mennesker, eller de mennesker, der kom i nye arbejde, var kvinder. Mm. Og så kom han, og så stod demokraterne jo rigtig meget op. og så kom han ind på her til sidst, at der også skete noget til midtvejsvalget, som var ganske signifikant. Skal vi ikke lige tage det klip, og så lige snakke om det bagefter. And exactly one century after Congress passed the constitutional amendment giving women the right to vote, we also have more women serving in Congress than at any time before. Altså det, jeg blev mærke i, Anders, det var jo først og fremmest, at i det, han begynder at nævne alle de her kvinder, der blev valgt ind i kongressen, så vi Nancy Pelosi for første gang gestikulere indtil da, at hun sådan meget sagte rystede på hovedet, når hun var meget uenig med Trump. Men der blev der signaleret ud til hele, hele flokken, så rejser vi os op, fordi det her, det er en sejr for demokraterne, fordi det var jo ikke kvinder, der blev valgt ind hos republikanerne. Nej, det var det ikke. Det var jo næsten en hel omvæltning hos demokraterne. Det var nærmest en kvinderevolution der. Havde han lidt fejlbedømt sit publikum ved at tage den der med, eller var det sådan et signal i at sige, jamen, jeg taler til hele kongressen, og ikke bare til til mit parti? Jeg tror mest det første. jeg tror ikke, at han måske helt havde set det her for sig. Det er klart, det er jo et element, som er ret centralt, også i forhold til den nye valgkamp, vi har taget hul på, nemlig 2020-valgkampen, fordi det var i høj grad kvindernes midtvejsvalg i 2018. Det var i høj grad kvindernes kan man sige, mobilisering, som gjorde, at demokraterne vandt huset tilbage. Det var i høj grad også nogle af de nye kvinder, som er blevet valgt ind i huset. Selvfølgelig især mest profileret er hende, vi talte om for ganske nyligt, Alexandria Ocasio-Cortez, som vi også så på allerforreste række. Det er klart, det er jo en god historie for demokraterne, og det er også noget af det, de bygger videre på nu, kan man se i 2020-valgkampen. De er godt klar over, Nancy Pelosi er godt klar over, at det her er et vigtigt, vigtigt aktiv for dem. De skal virkelig køre videre, fordi de har fat i noget her. Det er klart, at også for Trump at det her et problem. Han har et problem i forhold til kvinder. Han har et problem i forhold til kvindelige vælgere. Han har et problem i forhold til, at demokraterne nu har knækket koden, ser det i hvert fald ud til, i forhold til at mobilisere imod ham. Altså, man kan sige, at vi så det i virkeligheden allerede dagen efter hans indsættelse med Women's March, som jo, jeg var blandt andet den i Washington dagen efter, at Trump var blevet indsat som amerikansk præsident. Der var dobbelt så mange mennesker til Women's March, som der var til Trumps indsættelsesceremoni. Det vil han sikkert være uenig i, men det var der altså. Og allerede der kan jeg huske, at både jeg og nogle af kollegaerne, som var der for at dække det, snakkede om det her med, hvis de bliver ved, hvis de kan holde dampen oppe på den her facon, så har de noget at skyde med.
Og det må man sige, det så vi jo så i, både i nogle af de delstatsvalg, der fulgte i løbet af 2017 og så videre ind i 2018, men i særdeleshed med midtvejsvalget. Det kunne de faktisk godt. Ja. Det lykkedes faktisk. Og det klip, vi lige har set, er jo den tydelige illustration netop på det også, at, at det er i høj grad kvinderne, som sætter dagsordenen nu, i hvert fald i demokraternes agenda mod Trump. Ja. Det er også derfor, vi ser, altså lige nu er der flere kvindelige end mandlige præsidentkandidater, erklærede præsidentkandidater. Jeg har stadigvæk, som vi har talt om i tidligere programmer, en af mine favoritkandidater i forhold til at tage nomineringen, eller en af dem, jeg anser for at være mest sandsynlig til at vinde nomineringen, er Kamala Harris, som vi også så billeder af flere gange i løbet af talen, se hendes reaktion. De kan godt se demokraterne, at det her det bliver et aktivt for dem, det bliver centralt for dem, det bliver det her med at fastholde kvindemobiliseringen imod Trump. Og det kan man sige, det klip, vi lige har set, viser jo meget tydeligt, at, at det de også godt selv klar over, og det kan godt være, at Trump han måske skal køre lidt efterkritik af, af det her, lige præcis den her del af talen, fordi det var vist ikke helt det, der var meningen. Det tror jeg i hvert fald ikke, sådan som jeg så ham. Så var det ikke det, der var meningen. Altså, det var egentlig ikke meningen, at demokraterne skulle bruge de her som, som en sejr. Men på den side, så er han også showman, ikke? Så bliver han sådan lidt, nå, så er det meget hyggeligt, og så sker der lidt, og så griber han det, der, der udvikler sig i salen. Ja. Men det var vist ikke helt det, der var tiltænkt til at begynde med. Og så en detalje, hvis man skulle være i tvivl, grunden til, at demokraternes kvindelige deltager i kongressen bærer hvidt er. Jamen det er jo deres, hvad kan man kalde det, kamptøj. Altså når de, når de er i kamp, så er de klædt i, i hvidt. Det er vel måden at bedst forklare det. Og så var der nogen, der glemte at fortælle Tiffany Trump det, fordi hun sad også op på tilskuerrækkerne helt klædt i hvidt, ligesom demokraterne. Det, var, det har jeg også set en del politiske kommentatorer om morser lidt over her. Ja, det var også lidt uheldigt. Ja, sent på natten amerikansk tid. Nå, Anders Agner, det var udgaven af Morgen Amerika for nu. State of the Union Special. State of the Union Special. Vi har ikke glemt Cory Booker. Ham skal vi nok tale om i de kommende programmer. Vi skal også nok opsummere i de næste par uger, hvad der kommer til at ske i præsidentvalgkampen, som jo for den i den grad er skudt i gang. I særdeleshed med den her State of the Union, så er de forskellige emner ligesom også lagt. Så vi er tilbage med meget mere om amerikansk politik på gensyn.